Hey. Se, nogle gange så kan det jo være rigtig svært at få tid til at løbe. Og det er jo det, jeg har snakket om en del gange efterhånden. Og her i dag, så vil jeg prøve noget af, som jeg havde tænkt over en masse gange. Der kunne være smart. Nemlig at tage Sønning med på løbebanen på det lokale atletikstadion. Fordi så tænkte jeg, han kunne løbe med, hvis han havde lyst. Han kunne cykle en tur ved at tage en cykel med. Så kan I se ham herovre. Cykle over på den anden side. Og det er jo super smart på sådan et stadion, fordi jeg kan få løbet. Og Marius, der han kan få rørt sig. Og han kan se mig hele tiden. Og det er ikke noget med, at jeg skal skubbe ham, eller jeg ikke kan følge med, eller sådan noget, fordi det er jo bare rundt og rundt. Og det har været en rigtig stor succes. Jeg har været rundt 5-6 kilometer, og tager lige en æresrunde, så I lige kunne prøve at følge med lige nu. Og Markus har nok været rundt 5 gange, jeg tror. Så det kan klart anbefales. Gør det. Find et atletikstadion. Løb en tur, uden at skulle lade ungerne være alene hjemme. Tag en fodbold med. Tag noget vand med. Og noget at lege med. Og så kan der hentes en masse kilometer på løbebanen. Det var det. Hej.